Jeg sidder her med en flok af Danmarks motorcykeljournalister, og nu har jeg jo set jeres evner på motorcykel. Nu er der en ny udfordring, og den står lige her bag ved jer. John Bille, skal der en gal mand til at samle på de her motorcykler, vi nu har lagt og kørt rundt på? Ja, lidt gal er man vel, men det er sjovt i hvert fald. Man kan ikke købe den, og det er det lidt sket. Den er kun solgt i 1989. Hvad er det en tag for nogle motorcykler, og hvor kommer de fra? Det er en Yamaha, kommer fra Japan, og det er en 80 kubik. Nogle af dem, og nogle af dem er 50 kubik, men der er ikke det helt vilde forskel på hastighed. Det er jo rigtig sjovt. Jeg var noget overrasket, fordi min største bekymring var jo, hvordan jeg skulle blive rettet ud igen, når jeg havde sat mig på den. Men det er jo virkelig noget, som hæver morskabsfaktoren. Ja, det er. Man sidder meget, meget bedre, end man tror. Det er alt anderledes. Jo. Det er meget anderledes, og vi skal ud og køre igen. Ja, sjældent har vi journalister prøvet noget, der var så sjovt. De her små motorcykler, de var sindssygt sjove at prøve. Vi havde bare lyst til at køre og køre og køre. Og en af de ting, der var mest fantastisk ved dem, det var den opmærksomhed, man fik. En opmærksomhed, man ikke får, uanset om man kører Harley Davidson eller Ducati. Det kan være ligegyldigt. Det her, det skabte en opmærksomhed, der var fantastisk. Og selvfølgelig skulle der lidt mad til på sådan en tur der. Vi skulle ned og indtage Odder By og diverse pølsevogne. Det var en fascinerende tur for os alle sammen, og vi gør det gerne igen.